there darkness in your mind? Like a black cloud on your day. I can see you're trying to hide, but you can't just run away. Fear no more, you can make it back again. Take a loved one by the hand, don't walk the other way. Hej Violetta, du ser trist ud. Holder Francesca fast i det med at rejse? Jeg har slet ikke fået snakket med hende. Hvad er der så galt? Jeg kommer lige fra Jades bryllupsfest. Hun så ked ud af det. Af og til tænker jeg på, hvor meget hun og jeg har til fælles. Du og Jade? I er der overhovedet ikke noget til fælles. Hun er ulykkelig. Det er det, vi har til fælles. Hun elsker stadigvæk min far, og han kom over hende for længe siden. Og jeg elsker stadig Leon. Og Leon tænker på dig konstant. Nej, det passer ikke. Jo, jeg snakkede med ham i dag, og han kunne ikke nægte, at han stadig savner dig. Er det rigtigt? Ja, kærligheden er ikke sådan at styre. Sådan er det altså bare. Men hvis han er stedig og ikke vil indrømme, at han elsker dig, ja, så må du selv gøre noget. Jeg tror, at du vil opdage, at jeg har ret i det, jeg siger. Okay, nu vil jeg få mig noget at drikke, og så skal vi snakke og synge noget mere, okay?